No, I translate in French. Goddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen. Okay. Og jeg er rigtig glad for at se jer alle sammen. Jeg har altså ikke forberedt nogen tale. Så det er lidt improviseret. English, please. No, I translate. Jeg starter lige forfra. Hvad var det? Jeg havde jo ikke forberedt det, så nu ved jeg ikke, hvad jeg sagde. Goddag, mine damer og herrer. Hvor var det dejligt, I kunne komme alle sammen. Jeg glæder mig til, at vi skal have en rigtig hyggelig aften. Og her om lidt, så er der en dejlig buffet. Nu er der dejlig buffet. Og jeg vil lige prøve at læse. Jeg kan lige sige nogle praktiske ting. Toiletterne, de er derude, hvor I kom ind. Og så bare gå til venstre. Var det 2 eller 5 kroner, de kostede? Ja, jeg ved ikke. Vil du være tissedame i dag? Jeg er jo Evas søster. מישהו צריך עוד ידיים, זה פשוט. Og så er der 2 køleskab derhenne i hjørnet. Du kigger ikke, Eva. Det er ordentligt. Der er øl og sodavand, og der er noget vin, og der står også lidt på bordene, men I er også velkommen til at kigge forbi i køleskabet. Musikken. Der er en dejlig iPad. Det bliver akkompagneret af Grete Kolbe. Hun kunne ikke komme, så det bliver med iPad. Og nu vil jeg lige læse alle navnene op og se, om I er kommet alle sammen. Skal vi så råbe her? I må gerne lige markere jer. Har I alle sammen en plads forresten? Ja. Gudskelov, så jeg skulle tage den. Yes. Nu vil jeg læse menuen op. Er der undertekster? Hvis jeg har tolken med. Vi skal have laks. Nej, det skal vi faktisk ikke. Vi skal have laks. Vi skal have en lille fisk. Vi skal have fisk. Fish. We're going to eat fish, Alice. Okay. And kill. Oh, it's you. How fish doing? Yes, it's baked side with sea torn and rock brothers croutons. Og green coal. Og så er der chicken. Listen, Alice, is special for you. Chicken. Med noget skinke, som er serrano. Og salvie og citron. Og så er der oksekød braseret i mørkt øl og rødfrugter. Og tilbehøret, det er grillet aubergine med courgette og peberfrugt og feta. Grønne bønner. Krullebulle? Det er så alle de fra Israel, og det eneste, de ved om med Danmark, det er, at vi har en krøllebølle. And now we're going to eat him. Så er der grønne bønner med rucola, pesto og syltet rødløg. Det er Botox skulle alligevel have lagt sig, hva'? Og så er der noget kikærter i kokosmælk, karry, kartofler og spinat. Bagefter er der kaffe og kage. Ja, nu stopper du, Thomas. Og te. Og det er brownie med vaniljecreme og frugt. I teen. I teen. Det må du selv om. Man må gøre alt, hvad man vil i aften. Det er også jeres fest, jo ikke? Det er også jeres fest, ikke? Og skål og rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Jeg ved ikke. Det er ikke nu sømandspotpourriet skal på, vel? Stop shaking your hands. I just did it because you don't understand Danish, Alice. Sådan er det i hvert fald, du.
Skål, Hanne. Skål. Og tillykke. You can see that. You can see. Så kan man lige gøre sådan om det, og hvor vi kan gøre alt det, man spiller. Bulle. זהו, לסגור? בוא נעשה אתה ואני. אתה ואני. Og så er der en søn på 13. Love you, Anna. Hanna. Og altså, der ligger anden dagen, hvor man afleverer, der lå sådan her med koderne i vand og råhylden og på gulvet. Ej, velkommen, hvor er I bare lækre. Hvor kan hvor er I lækre. Vi troede, det var, stod der ikke nu. Stod der ikke udklædningsfest? Nej, det er ikke udklædning. Vi skulle komme, som vi plejer. Ja, jeg synes, at I skulle komme, som I havde lyst. Ikke? Det gælder jo bare at hygge sig. Det er og hjemmeplejen hører til i det år, vi gør det. Vi skal så sagt noget før. Så har jeg sgu ikke drukket så meget, hvis du har sagt det noget før. Det er ren vodka med blod. Skal I selv bruge den, eller hvad? Nej, jeg tror, du har en arbejde. Ja. Det skal være dit arbejde. Så kører den på auto. Nej, ikke herover, Hanne. Kan I løfte noget? Så må jeg hellere tage billeder. Hej, Hanne. Vil du ikke oversætte jer? Ikke oversætte. The music, very good music. We love it here. We love it here. Okay. Yes. Jeg tænker, jeg vil sige noget til dig, Hanne. Skal vi finde chokolade, eller? Nej, det er slet ikke noget til græde over. Nej. Og jeg er heller ikke ude på at gå dig til grin, som jeg synes, nogen kan have det bedre. Vi kommer senere. Min tale hedder Vores øl. Vores Hanne. Ja. Kære Hanne, jeg har snart kendt dig i 17 år, vi på bagen. Ikke? Og jeg har jo måttet sande, Hanne, at du har andre venner end mig. Ja, det kan jeg jo se. Og jeg har også opdaget, at du går i IKEA med andre end mig. Der står nogle gange nogle ting hjemme hos Hanne fra IKEA, som jeg ikke har samlet. Og banko har jeg ikke været inviteret til. Jeg tænkte, om det er, fordi jeg ikke er gammel nok. Det bliver jeg måske en dag. Og så kan jeg også se, eller ved du godt, hvor speciel du er, Hanne? Det er noget specielt, ja. Hvis du sætter omkring, folk kommer helt fra Israel for at være med til den her fest, Hanne. Jeg synes, Hanne, hun er en sand engel. Men faktisk så kom jeg til at tænke, når jeg går der og tænker for mig selv, at du minder mig om en bibelsk person. Og det er ikke Jomfru Maria. Nej, og det er heller ikke Eva, for jeg står jo Gud levende her lige foran mig. Ja,
Ja, og giver rigtig meget liv. Det er heller ikke Abraham Sara. Jeg tror ikke, selvom du bliver 90, så får du børn. Så skal man tro meget af det. Det gør du. Men jeg tænker, det startede, den her tanke, startede faktisk med børnene. Ja, så ved I godt, hvem jeg tænker på, ikke også? Den bibelske person, det er jo, hvem var det, der sagde, at børnene kom til mig? Jesus, ikke? Du er simpelthen Messias i manges liv. Du er ligesom Jesus, og det vil jeg give nogle eksempler på. Jeg tænker, mange af os her har børn, og jeg tænker, der sidder mange her, som er erkendt, at du kan noget med børn, Hanne. Jeg tror ikke, at der er mange forældre her, der vil ikke kunne sige ja til, at de føler, at deres børn er simpelthen de bedste børn i hele verden, når du snakker med dem, når du taler om dem, når du er sammen med dem. Er det ikke rigtigt? Min nabo kommer ind med sin 2-årige datter, og hun ser småsur ud, men når Hanne har sagt hej til lille, så stråler hun væk ind igen, vel? Og jeg har også en anden ting, vi var ude at rejse i 5 måneder, Jan og jeg, og der havde vi nogle lejere, der skulle bo der, og de havde det mest kedelige barn. Altså. Og Hanne formår i løbet af 3 sekunder, mens vi lige overlapper, hvem der skal bo i lejligheden, så smiler det barn, og griner og er glad. Og jeg tror ikke, det har smilet siden. Altså. Så jeg synes, vi skal lave den sammenligning være med. Lad børnene komme til Hanne. Skål, jeg har mere nu. Fordi hun ligner Jesus endnu mere. Men hun er bedre. Jesus, han havde kun, og nu må I rette mig, 12 disciple. Er det ikke rigtigt? Prøv lige at se dig omkring. Du har mange flere disciple. Og vi alle sammen, vi står i kø for at følge dig, Hanne. Vi vil rejse rundt med dig, Hanne. Ikke? Vi vil følges med dig, vi vil vaske op. Nej, jeg mener... Vi vil vaske dine fødder, Hanne. Og vi vil jo alle sammen spise Hannes lækkerier, ikke? Ligesom nadvaren, ikke? Så lad os skåle for Hannes nadvar, og lad os håbe, det ikke bliver den sidste. Cheers for Hannes fødsel. Måske bare se her. Der er mere. Jesus, og den bliver kort, før vi skal skåle. Jesus, han talte og prædikede og talte og lyttede og talte. Behøver jeg at sige mere? Herre, giv os styrke, når du lader ordene flyde ud af din skønne mund, Hanne. Skål igen. Jeg har kun faldet i søvn en gang, ikke? Det var i telefonen, det var lidt sjovt. Men Hanne, hun talte, og jeg blev så træt, og så vågner jeg op. Og så nej, Hanne, jeg faldt sgu i søvn. Hvad var det sidste, du hørte? At det var noget i motorcykel? Slet dings. Hanne spent to the first sleep for about 5 minutes. Hanne kept talking. Vin og alkohol. Hvem andre end dig, Hanne, kan skabe en fest ud af ingenting? Jeg vil næsten påstå, at du kan skabe vand om til alkohol. Altså, så jeg vil bare slå et sige igen. Lad vinen blive ved med at flyde ud af dine hænder i aften, Hanne. Ligesom Jesus. Så er der en ting til, som der er flere, der sådan ligesom bemærker, der er sådan et publikum, der ser lidt anderledes ud, end man normalt er til en fest. Hvis jeg siger healeren Jesus, så siger I nok lægen Hanne. Er det rigtigt? Der er ikke nogen, der har en taske fyldt med plaster og picetter og... Behøver jeg sige mere? Lad de syge komme til Hanne. Skål. Den sidste ting.
Fordi nu kommer forskellen alligevel, ikke? Jesus, han ejede ingenting. Det kan jo godt være, at det her kønnene skiller dig og Jesus. Fordi Jesus var trods alt en mand. Og du har alt det. Ja, der kan være det skab, Hanne. Mangler man en taske? Der er valgmuligheder. Du har en med mange rum, eller en lille eller stor. Min datter valgte vist nok den med mange rum. Solbriller, der er ikke noget, Hanne ikke har, når man mangler det. Og her ligner du alligevel Jesus lidt for se ud. Altså, jeg tænker, hvis Hanne har noget, så har alle noget. Og det er sjældent, at man rigtig får lov at betale, når man er sammen med Hanne. Og jeg ved, du ligesom Jesus gerne vil rejse og vandre, ønsker der penge, og det har du fået, og så kan du tage ud og rejse. Det er bare så simpelthen, undskyld, så upersonligt, Hanne, ikke? Men nu har du fået dit ønske. Så derfor har jeg en personlig gave til dig. Fordi jeg synes jo også, at der er en sjov ting med Hanne, da Hanne er meget travlt med mange venner, men man føler nogle gange, at Hanne ikke altid har helt tid til en, og det er ikke rigtigt. Og der var et tidspunkt, hvor Hanne, hvor jeg sagde, Hanne, hvornår har du tid? Så var Hanne god til at skrive sms'er, hvor nogen arbejdede. Jeg kunne ikke skrive, hvornår du har nogle ledige dage. Og nu har jeg en lille gave til dig. Denne her, det er Hansen og Andersens familiekalender fra april 2015 og 2016. Helt år er der hver måned noget, du er inviteret med til. Du skal i biograf på april med familien. Og Jens også med nogle gange. Vi skal på Luciana, og vi skal rundt på Strandvejen, vi skal på Københavnertur, på en ghost-tur i København i august. September har jeg tænkt, vi skal i kurbader. Og så er der noget til jer alle sammen. I oktober vil jeg lige læse op. Der er der Oktoberfest, ølfestival. Ølfestival med lederrosen, øl og slager. Så er der nogle datoer, og det er for alle sjove mennesker. Det er også inviteret med til. Og så er der også en anden ting, jeg godt må lægge mærke til, det er Teaterkærtens jubilæumforestilling. Det er november, og der er også lidt revy i april, og så skal vi sige værsgo. Så har jeg gået til manden. Jeg kigger bare et kort ind, men jeg er nok ved at være nervøs for at komme til sidst. Hey, I må gerne stoppe, hun er færdig. Hvorfor er forhuden fræk? Hvad med dem, der er jøder og har fået den skåret af? Jamen, skål og tillykke. Again. Og det skal være vor handle til ære, hurra. Og skål for den, som ikke vor handle skål vil drikke. Hurra, hurra, den skål var bra, hurra. Bravo, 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 bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo, bravo, bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Hun skal leve, højt, hurra. Hurra, hurra, den skål, den var bra. Hurra, hurra, den skål, den var bra. Hun skal leve. Hun skal leve højt, hurra! Og hvorfor? Hun er så ung, og så yndig ser hun ud. Ja, hun er så ung, og så yndig ser hun ud. Ja, hende kan vi lide. Ja,
hende kan vi lide. Åh ja, hende kan vi lide. Hun skal ikke være så ramme, men ikke det samme. For hun er fyr og flamme. Og så kommer du, Eva. Da helænke hun. Giver hun nok en lille, så giver hun nok en lille bitte en. Lille bitte en. Ja, det bliver Er det ved at være skål nu? Nej, det skal være lidt bravo. Bravo, bravissimo, bravo. Det var det ikke. Det kan jo godt være svært at komme efter Eva. And, excuse me, I'll just say something in English and then I'll switch over to Danish because some of the things I'm gonna say is not translatable, but just say rather difficult to... Or repeatable. Or repeatable, yeah. Yeah. Bærjørn, der står tilbage. Hanne, jeg vil bare lige sige et par ord. Og så synes jeg jo også, at vi skal have en sang. Ja. Og det er jo fordi, Hanne, du er... og Jan, kan du ikke lige oversætte? Det her kan man godt oversætte. Du er jo visernes dame. Du er også udklædningens dame, så Hanne, har du dine tænder med? Desværre. Nå, men altså Hanne, vi har jo kendt hinanden faktisk i 21 år. Og der har været ting, man skulle gøre, og jeg kunne godt se, at det er Ulla. Eva sagde det der med at lægge slagen op sammen med Hanne, og jeg siger jo bare, det er ikke nemt, fordi det vi har Hanne og jeg ved, at det kan nogle gange være så lidt svært at lægge planer sammen med Hanne. Men så har jeg tænkt mig, at vi skulle synge en sang, eller jeg skulle sådan. Nej, ja, undskyld. Jeg havde tænkt mig at synge en sang, og jeg har planlagt den meget nøje. Den er, altså, det er jo det der med planer. Og så lagde jeg, så sagde jeg, at jeg skal synge den her sang. Og Hanne, jeg kommer med nu. Frisk fra Karsten Bæl, som man siger. Og du må godt synge med dig nu, at du godt kender Hanne. Den kommer på den her. Du er en kus, man kan huske. En kus med en sus. En kus, der kan lide en flaske. Humør, det er sundt. Du får Botox på din mund. Vores baner, de går altid i vask. Altid i vask. Og det er det jo sammen med de der planer, som vi har herinde. De går altid i vasken. Og vi har haft nogle planer. Nu siger Eva også nogle ting, der godt kunne gå hen og rive lidt på kultur. Det er svært, det kan jeg godt sige, Eva. Undskyld. Fordi han og mig, vi har så en kulturliste, og den har vi haft, og så skulle vi så strege af hver gang vi kom ned til noget. Og vi er jo også nået ned til Rosenborg, og vi har også set en fodboldskamp. Og så har vi været nede på køreskolen og tage en time. Og til dem af jer, der ikke ved, hvad det er, så er Hannes køreskole, det er så lavet om til en bar. Nå, men der var mange planer, og jeg har også skrevet vers 2 og 3. Og vers 2 og 4 har jeg sådan set også skrevet. Og vers 2, det var jo, Hanne, du er Connys datter. Du har så bror. Og så måtte vi stoppe, og så kom vi til 3'eren. Hanne, du er så en dejlig strik. Når du går i byen, så er du simpelthen bare... sjov ballet.
Og så tænkte jeg, nej, det er jo ikke kun falske fætre. Der er mange falske fætre, men der er også familier. Og jeg ved, der er nogle familier, der har det svært med det her. Altså ikke Connie, hun har hørt et og andet. Og ikke Johan, hun har prøvet et og andet. Men Moster Solvej, hun er en sart sjæl. Så derfor så tænkte jeg, at vi må hellere skrive til nogle andre makroner, om vi så må sige. Og så fik jeg så min kommende mand til at skrive en lille sang. Og det kræver altså lige noget andet. Og det er så ode til Hanne. Og det der så er væsentligst i ode til Hanne, det er, at man har fyldt sit glas. Ja. Så det er der lige en kunstpause på op til 8 sekunder. Og ellers så er jeg ude til Hanne sådan her. Nær ved Nørreport, der bor en pige. Frøken Hanne Rosa pigens navn. Hendes øjnes glød er uden lige, og hun har en flot og fyldig favn. Det er en favn, der uden kval kan rumme alle vennerne sin slægt med flere. Der er plads til snak og til de stumme, når vor Hanne siger, velkommen her. Hannes gæstfrihed er uden mage. Du kan altid få en sengeplads, en bid brød, en snak, måske lidt kage, og naturligvis et lille glas. Vi har mange Vestre Valby Bakke, som tit kommer af så lang vej. Og i aften vil vi gerne takke for den velkomst, som vi får hos dig. Og så ved I jo godt, at det er sådan, at med viser, der er det bedste rim altid i 3. vers. Så derfor så har vi Hannes smil kan smitte som Ebola. Hendes øjne lyser som et lyn. Hun vil hellere have rom end cola. Hendes drinks er rene drømmesyn. Når hvor han er på vilde våger, bliver der skrevet ud med stil og spas. Men det ender ofte med en koger. For når Hanne fester, får den gas. Hanne er i den grad værd at hylde, og især når det er fødselsdag. Vi vil fejre hende ved at tylle. Gratis drinks og råbe højt hurra. Med 50 år på bagen er du næsten nået halvt i mål. Lad os stoppe her og komme til sagen, for hvor Hanne skal der have en skål. Og så havde jeg egentlig tænkt mig, det var sådan noget med, altså for Hanne, så skulle man jo bare drikke 3 gange. Det lyder så meget. Så derfor synes jeg, at vi skal tage 3 lange og et enkelt kort. Hanne, hun længe leve. Hurra! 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 Skål. Du har så mange sjove venner, ikke? Altså, hvor er de henne? Vi er dem, der ikke er sjove, ikke? Men vi har altid ønsket os, at du skulle blive operationssygeplejerske. Så det er sådan set lidt det handler om her. Hvis I tager posens indhold, sangen... Skal man have det samme? Ja, det har vi jo. Jeg har ikke fået. Så instruktionen er som følger. Nej, jeg tror ikke, det er rigtigt.
lige sige, det er Sanne, der har været den bedste, hvor hun har oplevet den her. Jeg mangler en ting. Jeg synes, det er det gode, der er et helt år ventet på det. My credit, where is I'm the photographer. Altså, hernede i posen skal vi starte med... Jeg er glad, så glad i dag. Jeg er glad i dag. Jeg er glad, så glad i dag. Jeg er glad i dag. Jeg er glad, så glad i dag. Jeg er glad, så glad i dag. Jeg er glad i dag. Jeg er glad i dag. Og så tager man så ørerne frem. And now the ears are little. Ørerne er også... Det er godt. Det er lidt svært. Morten, kan du være venlig at sige, hvad vi så skal? Ja, nu skal I tage sugerøret. Det er kontakten til... צלמיית! Today. It's all the text. I'm heavy today. I'm so heavy today. Jeg er sød at tage... Skal I tage den her pose og sætte på som operationskassen? שימי הכל! תמיד מדברת את המצלמה. כל הדנים זה קרוע. גיל ואני בהלם, כאילו אין דברים כאלה, אנחנו אוהבים בהם. אין דברים כאלה. גיל, אתה לא בהלם? אני בשוק, אני לא מבין כאילו... זה עם חמוד להתאהב בו אחד אחד, פשוט אין. עכשיו אני צריכה לשים את השקית. ויש לי פה שיר בדני. אין לי מושג מה זה, אבל... תקשיבו חבר'ה.
Alice. זה בדיוק אנה, כל השטויות. איזה עם, פשוט תענוג, אנחנו נהנים מכל הרגע. אין דברים, אין מה, עכשיו חוזרים לפאקינג. Men jeg er lidt nervøs, så jeg tager først lige og kører en del. Så nu er jeg helt klar. Hanne, bend over. Så hvis du bare lige... Jo, jeg er ved at åbne pakke, det kan jeg jo ikke. Du skal have lidt energi til pakken. Så hvis vi bare lige kan... Jeg vil gerne filme dig. Prøv lige at høre, jeg var altså den første, der i arm til, da du skulle tage blodprøver nede hos doktor. Gud, jeg tænker noget. Det er det, ja, så prøv lige at høre. Må jeg prøve med dig? Jeg har aldrig prøvet det. Frem med armen. Ja, vi tager lige hurtigt. Sådan der. Så. Er der ikke, der rigtig kan nyde? Bare roligt. Nu må du godt lige pakke din gave. Så pakker du bare gave ud. Jeg er faktisk lidt nervøs. Det kan jeg sgu lige så godt. Hvad er der i? Det er ikke et billede af mig selv, vel, så bliver jeg skuffet. Ej, hvad er det? Er de onde venner? Franske pottesal bagved os. Jeg synes også, det var... Hvem har taget det billede? Hvem er det? Det er nede fra Berlin. That was a blue flash. I klæder sgu meget. Det ligner der meget godt. Det ligner resten over det. Ja, det er der nemlig. Kan I forestille jer, at jeg rendte rundt nede i Berlin og havde en ballon, hvor der stod 50 på, og folk de sådan svinede og så hilste på en.
Og jeg gik heldigvis bagerst, så jeg pegede på de andre, og så pegede de andre. איפה הפנס אצלך? עזבי, הפנס נעמיד גם את הסוער. Det var simpelthen meget sjovt. מה זה גדול? Wow. Jeg ligner sgu da mig selv. Egentlig. For the first time tonight, I'm very nervous. It's my turn. You push me for it. טוב. It's my turn. To pay you back. Oh my god. אוקיי, ערב טוב לכולם. שלום. מזל טוב. אני רוצה להגיד שאנה, אנחנו מאוד אוהבים אותה. אנחנו מאוד אוהבים אותך. ואנחנו רוצים להעניק לך יום. ואנחנו יודעים שאת אוהבת זין גדול. אני לא רוצה זין גדול. את לא רוצה? בסדר. אנחנו רוצים לאחל לאנה באמת מכל הלב שאנחנו באמת אוהבים אותה. ואני חושב שכל אחד פה יודע כמה הוא אוהב אותה, נכון? שקר נכון, צאי נכון. Okay, now you know how we feel. So, I think, I'm not sure, but I think that Alice is Hannah's oldest friend here. And only? So I think Alice is Hannah's oldest friend. How old 32 years. Yeah? Yeah. We met in the army. No, really. And we're together in the Israeli army. Yeah. That's something you don't know about. And the most important thing you don't know about Anna, and this really I just found out, is that Is the truth behind Anna is a guy. We always knew. And she's been trapped in a woman's body for 50 years. And now it's about time to get out and tell the world the truth. No more lies. Okay? No. So you're gonna show us? No. But what a guy. I know that some of you are going, well, that explains a lot. So, if you know any women, nice women for Hannah. Okay, so seriously, they know each other for 32 years. And when I met Alice 8 years ago, and Anna is the first person that she talked about. Oh, Anna is so funny. Oh, you have to meet Anna. Anna. And I realized that it's the most amazing relationship, and it's an overseas relationship for 32 years. And I think Anna is the only one who can do this kind of relationship for best friends to be overseas and so close. So we had no choice but to come here. No. And I think when I see all the people here, and I know Anna a little bit, and so I think what you all have in common is
is everyone's gut is a little bit crazy like Anna. She's the craziest person that I've ever met. And she just let you be just as crazy as her. Yeah. And happy as her. And most of all, as funny as her. So what do you? We never been in a Danish party before, and so when you started singing and everything, so we were very excited. And we said, "Wow, what a beautiful Danish party!" And then, what's your name? Tina. Yeah, and she said, "I just wanted to know that this is not a normal Danish party." But everybody knew the song. Yeah. That's not true. But so I said, well, Hannah is not normal. So you must have, so the party, of course the party is not normal. No. So everything about Hannah is not normal. That's right. Because if it was normal, it was boring. Yeah. So this is why we love her, because she's not normal, because she's crazy, and please stay like this forever. Yeah. Okay? And now Alice is going to say something in French. Okay. And I will translate. to what? Come on. To Danish? Bonsoir. Bonsoir, je t'aime, je vais sensible. Et la bon anniversaire de Anna, je fils, c'est la sankir d'Eva. Il a s'en veut, je vais passe. Issu de la magnifique, issu de la personnalité, je vu la son si dramatique. You're the most amazing person I've ever met. Celle-là, je vis, c'est la chanteur de la sang. Je fils, c'est la sang Anna. C'est je vais pas jolie, c'est là-bas, je fier, je vais pas passière, je vais pas du sud-sang, de je vais pas, il est rien. De juif Anna, suc la foire, suc la je vais. She wears a suit in the cold. Anna, si c'est la femme de la pierre, il se fait béjanver. Il attend, il est Gad, c'est la Bouddha, il c'est le joveur, la passion. She worships Buddha. Il est de Gisès, de Jude. She looks like Giselle. De jure, de l'essence. Merci beaucoup. Et la relationship souffle la première. Tous de Jésus. When is the soufflé? Okay, get ready. Ayom Yom Huladet. Okay, repeat, wait a minute. Repeat after me. Ayom Yom Huladet. And now say, Ayom Yom Huladet. Ayom Yom Huladet. Ayom Yom Huladet. Ayom Yom Huladet. Ayom Yom Huladet le'Anna. Ayom Yom Huladet le'Anna. Yom Yom Huladet, Yom Yom Huladet, Yom Yom Huladet le'Anna. Yom Yom Chag la Sameach, Chag la Sameach, Bezer la Poreach, Bezer la Poreach. Ayom Yom Huladet le'Anna. Ayom Yom Huladet le'Anna. Chag la Sameach, Bezer la Poreach, Ayom Yom Huladet le'Anna. Chag la Sameach, Bezer la Poreach, Ayom Yom Huladet le'Anna. Chag la Sameach, Bezer la Okay, from the beginning. Ayom Yom Huladet, Ayom Yom Huladet, Ayom Yom
חג לשמח וזרע פורח, היום יום הולדת לענה. חג לשמח וזרע פורח, היום יום הולדת לענה. Ej, jeg er meget nervøs nu, ja. Som lidt, eller når nu vi har glemt, hvad vi har gjort, eller hvordan vi har fået 50 år til at gå her, så kan vi tage One Down Memory Lane. Det gør vi! Det vil jeg gerne være med til. Så tak fordi du er dig. Tak fordi du har lyst til at være i vores liv og bare så fantastisk. Tak for dig. Jeg glemte sgu da, hvor de var lidt nummer, for at du kunne forholde dem. Jamen, det ligger ikke i fingerkortet. Det er jo ikke din, før du har fået det. Jeg er jo begyndt at samle i poser, som man skal, når man er Så yndig ser hun ud. Ja, hun er så ung, og så yndig ser hun ud. Ja, det kan vi lide. Ja, det kan vi lide. Ja, det kan vi lide. Hun skal i glas og ramme. Ligge med det samme. Vi har jo ingen ramme. Så smid hende ud på losseplads. Hun er ikke med at være. Det er synd for lossepladsen, for hun har så sure tæer. Lys fra mig og øjne. Skål! Skål for helvede! Tusind tak. Tusind tak, altså. Vi tager de næste sange. Nå.